godt nok i skolen, viser PISA-undersøgelser. Derfor har partileder Anders Samuelsen fra Liberal Alliance taget til initiativfasen, at folkeskolerne skal styre deres egen økonomi. Og med i studiet har jeg Simon Emil. Hej. Tak fordi I var kommet. Hvad gavner dette forslag til folkeskolerne? Jamen altså, vi er nødt til at have mere frihed i dansk samfund. Alle de normer, de tynger os bare ned. Det går simpelthen ikke. Så for at få større konkurrence med blandt eleverne og få bedre elever, så er vi nødt til at gøre friheden større. Okay, tak. Og Emil, hvad så med folkeskoler i udkantsdanmark, som ikke passer særlig godt? Jamen altså, de folk, som lever i udkantsdanmark, det er typisk i sociale gruppe 4-5. Så for at de også kan få en bedre skolegang, så er vi nødt til at sikre, at de også bliver flyttet videre op i de sociale lag. Altså du mener, komme op i sociale gruppe 2, 3, 1 og så videre. Jo. Lige præcis. Ja. Hvad synes du om Liberal Alliances idé om at lade folkeskolerne styre deres egen økonomi? Liberal Alliance? Ja. Det er ham med, med kuglestøderne, ikke? Ja. Jeg synes, det er en pisse dårlig idé. Altså, også vi har sgu ikke noget, hvis de rige så skal have de samme penge som os, det giver jo slet ikke mening. Og altså, alle skoler, de har mangler. Så, og der er selvfølgelig nogen, der har flere end andre, så de skoler, der allerede klarer det rigtig godt, de vil bare blive bedre. Så er der også på lorteskoler, bare gå lort til. Hvad synes du om Liberal Alliances idé om at lade folkeskolerne styre deres egen økonomi? Jeg synes, det er en fantastisk idé. Det vil styrke konkurrencen på folkeskolerne og skabe bedre elever, som vil kunne konkurrere på globalt niveau. Alle regler tjekker bare skolerne ned. Vi trænger til at være frihed i vores selvmoderne samfund. Burde Liberal Alliance egentlig ikke lave en flexordning, så det tilpasser sig de enkelte skolers behov? Jo, helt klart. Hvordan vil vi få denne idé gennem Folketinget? Det handler jo meget om feedback for borgerne. Altså, vi er nødt til at have god feedback, altså vi skal skabe et godt fællesskab med vores partier i oppositionen, for at kunne få det her gennem regeringen i Folketinget, ikke? Og så er der nogle gode eksperter, som kan få det ud til borgerne. Hvis skolerne ikke kan styre deres egen økonomi, burde det så ikke være en form for negativ sanktion i form af en bøde? En sanktion, det er en straf. En negativ sanktion, det er en straf. Nej, det ved jeg ikke. Okay. Hvis skolerne ikke kan styre deres egen økonomi, burde det så ikke være en form for negativ sanktion i form af en bøde? Det lyder fornuftigt nok, men skolerne ville allerede få en straf, hvis de fik nok elever eller støtte nok. Nå, Simon. Ifølge Tim Knudsen, så er de politiske ideologier mere eller mindre forsvundet. Står I Liberal Alliance stadig indføres ideologi, er det blevet en forretning i stedet for et parti? Altså, når man til Knudsen, det vil være pjat, det han siger. Altså, vi på Liberal Alliance, vi stoler 100% på vores ideologi. Liberalismen eller neoliberalisme. Vi er sådan en forgrening, det er ikke, hvis du forstår, hvad jeg mener. Altså, vi kan redegøre for menneskesyn, statssyn og samfundsopfattelse. Men altså, hvis du er tvivl, kommer nok noget slemmeste chip. No. Mener du ligesom Tim Knudsen, at de danske partier er blevet mindre ideologiske? Det ved jeg ikke. Okay. Mener du ligesom Tim Knudsen, at de politiske partier er blevet mindre ideologiske? Jeg læser faktisk statskundskab, så er jeg helt enig. Vi har haft et lille projekt om det der, og det er morsomt som så opinionsfaktor og den parlamentaristiske faktor, og begynder at stille sig en stor rolle i dette flerpartisystem, vi har i dag. De bevæger sig alle mod midten i den gamle og nye politikaksen. Okay, men AC kunne heller ikke gå blevet et kasserolparti? Altså, hvis du nu kigger på adfærdsstrækkerne lidt, 1, 2, 3, så kan man se, at vi ligger langt længst over imod vores ideologi i stedet for populismen, ikke? Altså, hvis du nu kigger på partier som for Enhedslisten, som ligger tæt på vores ideologi, og som danner vores meninger ud for dem, hvis du kan følge min holdning, ikke? Altså, prøv lige at gå lidt op der, ikke? Så afviser jeg ikke, at I er gået hen og blevet et kasserolparti? Vores Liberale Alliance, der går vi meget ud og redder for vores ideologi og vores synspunkter. Og vi synes selv, at vi gør meget ud af at vise vælgerne, hvad vi står for, og hvad vores ideologi er bygget på. Så jeg synes, det vil være en bog, som vi ud af.
er der god chance for, at Liberal Alliances lovforslag kommer hele vejen til implementeringsfasen? Altså det kræver rigtig god spin og framing. Og Liberal Alliance, de står helt ude i kanten i forhold til de andre partier, så de skal virkelig finde nogen at arbejde sammen med. Så de skal nok kunne arbejde sammen med SF, som er lidt enige med dem for at få det her frem. Siden SF, som ligger på venstrefløjen, er enig med Liberal Alliance, giver Liberal Alliances handlingsholdelse som mening? Ja, det synes jeg, den gør. Liberal Alliances progressive udspil og mere frihed til folkeskolerne stemmer jo overens med deres grundværdier. De ligger helt ude på højrefløjen, så det er klart, at de kommer til at modtage noget kritik fra de andre partier. Er du enig i Tim Knudsens udtalelser, at partierne går hen og blevet markedspartier? Altså i det senmoderne samfund, det er kendetegnet ved individualisme, selvstændighed og uddannelse. Det her gør det altså svært for partierne at fange vælgernes opmærksomhed. Derfor er de så gået over til nye metoder, så derfor er det så gået fra det ideologiske til det popularistiske. De er altså gået fra klassepartier til kategoripartier. Vi bliver fanget af mærkesager, og vi lever i en sund velfærdsstat, så vi har kun brug for justeringer og reguleringer, fordi vi har det, vi allerede skal bruge stort set. Så derfor vil jeg sige, at de er blevet markedspartier. Tak, til du kom. Det var alt om denne sag.